Hej alle sammen, og i dag skal vi spille Fortnite, og jeg spiller på Nintendo. Ja. Yeah. Og hvis I hader, at man skal vente på at komme ind til den næste game, så skriv det ned i kommentarerne, og like og subscribe. Det vil gøre mig virkelig glad, hvis jeg gør det. Ui. Og nu vil jeg kigge sådan cirka, hvor toget er henne. Kan I se? Den der. Den der. Det er toget, så I ved det. Hvis I ikke vidste det. Nå, vi skal snart i gang. Yay! Mig. Men det er et lidt dumt sted, så jeg tænker, jeg hopper ned her. Og jeg skal ikke derover. Så herover, det var et godt sted jo. Som et virkelig godt sted jo. Der hørte jeg virkelig mange kister. Der er allerede kister. En bazooka. Yes. Men der. I må godt lige sige til, hvis jeg skal gøre noget, så jeg kan se bedre. Det må jeg godt lige sige til. Så jeg lige ved det. Mærkeligt. Den grøn. Jeg vil altid lige kigge om hvad det er for en. Har jeg flere steder? Herinde her tror jeg ikke, jeg har været. Nej, for helvede, det var den forkert. Der er ingenting der. Kom nu. Hvor er det? Hvor er det henne? Der har jeg været jo. Yes. Okay. Nej, det gjorde jeg bare ikke, det der. Det var det dummeste, man kunne gøre. Nej, og det var det der også. Jeg skal bare skynde mig herop fra. Og så skal jeg herover. På grund af, der var jo en. Og der er nogen, der skyder derovre hele tiden. Var der nogen? Lad os lige kigge. Det er lige her, hvor jeg kan se bedst. Og der
kom nu. Ja tak, kom så. Nu skal jeg have med det samme. Ja, den er bedre jo. Nice. Og så vil jeg godt have... Jeg vil egentlig godt have 2 shotguns. Det er dejligt at have 2. Jeg tager den der i stedet for. Og den er også lille. Så det er jo bedre. Og der er sigtegrund på. Okay. Jeg er bedst dårlig til at bruge den her. Ja, så vi er virkelig dårlige. Det der vidste jeg ikke engang, den gjorde. Jeg har aldrig brugt den. Men den er lidt dårlig. Jeg skal finde ud med dem der. Ej, det var dumt det der. Og hvis I ikke ved, hvad jeg mener med dumt, det er, at jeg kunne tage den her først, og så kunne jeg tage den store medkit. Og så kunne jeg få helt fuld. Det lyder som en kiste. Yes. Og så en lille bazooka igen. Og det siger jeg helst nej tak til. Og der er en blå bazooka. Yes. Der vil jeg egentlig hellere have den der, mens den anden den er lilla. Så vil jeg egentlig hellere have den der. Og der tror jeg skade selvfølgelig. Nå. Er det okay at lige tænde lyset, så kan I se lidt mere? Skriv lige, hvis I kan se lidt mere. Okay, det kan I. Undskyld. Ja tak. Det der, det var flot. Ja. Jeg kan lige så godt tage dem. Det der. Ja, det er lidt nemmere at bruge fingrene til det, når det er touchskærm. Og det er det, jeg elsker. Nice. Jeg skulle have den der igen. Undtagen, hvis det der, det er en bedre. Nej, det var det ikke. Shit. Jeg skal til at vække. Shit. Ingen skade. Oj.
Jeg dropper 3, og der er 27 tilbage. 26 nu. Nu er der 25. Hvis jeg vinder den her, så er jeg meget glad. Så er jeg meget glad. Nå. Så. Der bliver skudt herovre. Den er for gaden. Så lad os kigge, om der er nogen. Der er nogen derovre. Jeg ser, om jeg kan få begge to, eller hvad jeg kan. Der er en derovre. Yes, jeg fik ham. Ja, tak. Det er flot. Hvor mange? Den bedre. Nå. Skud. Aldrig glem skud. Aldrig glem skud. Yes! Og den er også lille. Det er perfekt. Som i perfekt. Kart? Nej. Jeg er egentlig sådan cirka inde i midten nu, så det er egentlig perfekt nu. Jeg kan ikke rigtig nå at fange toget og prøve at se, om jeg kan få nogle ting. Tog kommer nemlig der. Skud. Møj, de er blevet taget, tror jeg. Alle sammen. Ja. Der har været nogen, der er 4 til. Nej, der er 15. Der kigger jeg forkert. Hvor er det henne? Så vil jeg godt lige spare. Hej, hvad er der? Jeg optager en video. Vi kan jo ikke spille på computer. Jo, lige om lidt. Okay. Mor er med til lige om lidt. Shit. Hvad er der? Jeg bliver bare skudt efter dig. Hvad er med? Ikke nogen. Shit, der blev jeg skudt efter. Og det er nogen. Møj. 12. pladsen. Nå, men vi ses. Og jeg håber, at det var en god video. Hej.